Masters of Anima foregår i verdens bark. En verden fyldt med livsmagien kaldt Anima. Såkaldte shapers skal kontrollere animaen til at forme guardians, der kan kæmpe ved din side. I spillet styrer du shaperen Otto, som er håbløst forelsket i hans forlovede Anna. Anna bliver selvfølgelig i bedste spillestil fanget af den onde mand Sara, og du bliver derfor nødt til at mestre animaen for at redde dit livs kærlighed. Anna! Otto! I see that Anna's betrothed has earned a shaper's staff. How could you kill Anna? She's not dead, only sundered. But the shapers wouldn't have taught you anything about the forbidden powers now, would they? Historien ligger dog ikke just op til de store overraskelser, og allerede ret tidligt meget forudsigeligt. Det er den klassiske historie om en, som ingen tror på, men som pludselig må vise hans værd og redde dagen. That was amazing. You have a gift, Otto. You should try sundering all of your apprentice's fiancés. It's a powerful motivator. Det spillet til gengæld gør rigtig godt af dens interessante spilmekanikker. Lidt i stil med spil som Overlord og Pikmin skal du klare spillets strategiske kampe ved hjælp af Guardians, som du kan kontrollere og bestemme, hvor skal placeres. Derudover kan du justere deres evner via et meget begrænset tech tree. I takt med, at du kommer videre i spillet, lærer du at tilføje nye typer Guardians, der alle har unikke muligheder og egenskaber, som kan hjælpe dig med at besejre dine fjender. Måden, du kontrollerer alle dine Guardians på, kan i starten være lidt svær at finde rundt i. Der er hurtigt mange knapper at holde styr på, og det er nemt at give kontrolleren skylden, når du igen og igen laver fejl. Alle spillets kampe kan sammenlignes med en række minibosser. Hver type har nogle specifikke mønstre, man skal lære at aflæse. Og alle har deres svagheder og styrker, som man skal tage højde for. Når du møder dem, aflukkes et område, og det er derfor kun én vej ud. Enten besejrer du dem, eller også så dør du. Selvom man nemt kommer til at dø lidt ofte, lærer man hurtigere sin fejl og kan få rettet op til næste forsøg. Løbende kommer der nye udfordringer, så man ikke bare nødvendigvis kan genbruge sine tidligere taktikker. Imellem alle de store kampe er der nogle forskellige puzzles, man skal igennem ved hjælp af sine Guardians talenter. De er desværre hverken særlig opfindsomme eller svære at finde ud af. Det er dog et godt afbræk for kampene og giver en god kontrast til spillet. Masters of Anima er et virkelig fedt koncept, som faktisk formår at være underholdende, selvom man dør ret ofte. Spillet kan dog virkelig gavne af en mere bærende og original historie. That was fun, Shaper.